gerne præsentere to hold. For OB Holland spiller det med nummer 0, Tine Marco. Med nummer 1, Nicoline Sandbæk. Med nummer 3, Susan Sisman. Med nummer 5, Alberte Rimmeldagen. Med nummer 6, Julie Højen. Med nummer 7, Emma Veldenbo. Med nummer 8, Karoline Vick. Med nummer 9, Ida Andersen. Nummer 10, Alberte Skot. Nummer 13, Mathilde Madsen. Nummer 23, Camilla Christiansen. Og med nummer 28, Sofie Krognes. Og Dennis Herre-Gulberg stiller i dag med nummer 4, Laura Sieger. Med nummer 5, Karoline Gud. Med nummer 6, Luka Malinka. Med nummer 8, Emilie Gudman. Med nummer 9, Reinfeldt Elie Liversen. Med nummer 10, Theo Mikkelsen. Med nummer 11, Tommy Jacobsen. Med nummer 12, Lilla Tinkin. Nummer 13, Karoline Lundin. Nummer 14, Kira Fisker. Nummer 15, Emilie Hestedal. Og fødselaren med nummer 18, Silje Præstegård. Kampens tre dommer er en brænde, Pimper og Mads.
Tjene Mikkelsen, Ida T.B. og Emilie Hesseldal. Og for Røde er det Nicoline Sandbæk, Albert Randvang, Camille Witt, Mathilde Madsen og Camilla Witt. Thank you.
Kim. Go! Dus en Ruben André. Die hier doorgaan. Stilling at 4-2 to the miss. Yeah!
Og imens skifter begge hold ud. Nova til vand.
Og inden vi helst skal score på det ene sanktion, 13-8 til Bømme Lærke. Og Mathilde Madsen skal på 3-8 til stilling af 13-11. Og 15 sekunder tilbage. Stilling. Og vi er klar til anden periode. Topscore for BMS er Emilie Hesselager med 5 point. Og for Behøj er det Berthe Vandag med 4 point. Udskiftning og gør. Rebound!
Wir feiern. Obwohl Sophie Kronos gefallen, die ins Endfall. Oh, Stark Rider, da bin ich gut, ebenfalls, der Körper. Da hat Tschechisch war also für mich Trainer, es hat mit Strafe zu gehören. Und der hat endda et score på den ene straffe, så stillingen er 15-12, og Oberøjen har bolden igen.
to straffe til Luka Malenga. Og
og bevæs over på højeste sted. Den næste skifter Karin Lille og Dumandu. Og på højeste skifter er Bertha Mandale.
Smider bolden væk, OB Holm spørger til siden. Backdoor, Nicolien Sandberg blev fejlet og tog straffe. Landet med løb tilbage. Og udskiftning. OB Holm, nu kommer Mathilde Madsen, og her kommer Karoline. Og vi er klar til anden halvleg. Stillingen 28-24 til Bimmels Herlev. Så spændingen er ikke blevet mindre. Thank you.
Vi starter forfra. Thank you.
Lad os en flot bevægelse med nogle højde dybere. Og så højde. Og så skal vi lige have rettet i MVP 18. Det er noget, der godt kan tage lidt tid. Fejlen var på nummer 6 i stedet for nummer 8. Stillingen er 30-32, 2 på højre. Yeah! Og rammer på begge strafe, så bliver stillingen helt lige 32-32. Hesse dækker nu op på 9 point af. Og vi bliver højere med 2 point. Vi bliver højere til hver 34-32. Så bliver det sat foran igen, 35-34. Eller I kan tænke på de 7. point i dag. Og 2 point, og der er det hende der. Og du holder tilbage igen med 1 point. Til Karoline Vig. Rukke Højre skifter ud. Sofie Kroners og Mathilde Madsen kommer på banen. Og fra GMS er det Thea Mikkelsen, der kommer ind i stedet for Lule Malinger. Thank you.
36 til Bundes Herlev. Du var Ellens 6. point i dag. Og godt forsvar til Jan Mikkelsen, og vi bør med nye hæsedagen. Godt. Sigurds. Angrebsvar til nye hæsedagen. Ove Højbøj. Det var Emilie Hesseldals tredje far. Og super forsvar af Tjelle Mikkelsen og Iver TP, Emilie Stive af Iver TP. Nicoline Sandbæk. Og Bømmes Herlev skifter ud. Emilie Hesseldal i guden. Og ind kommer Laura Siger. Vi prøver at stoppe og starte i... Og ikke nu, men i pausen. Altså i breaket. Endelig point i alt til 45-36 til Bønnes Herlev. Det har jeg prøvet. Og Stine, kan vi lige ud? Og time out, Ove Høj. Go!
Nikolaj Thiers tredje fejl.
Og vi er klar. Fjerde og sidste periode. Den er tredje afgørende DM-semifinale. 49-41 til Bettes Herlev. Og behøjt starter med bolden. Og flot forsvar af Hesedal og Bilbaum af Laura Sieler, hendes femte Bilbaum i dag. Thank you.
Emilie Sandbæk har det første. Stor Janne, stillinger 55-44 med 6 minutter tilbage. Og fejl er højt, men er det Emilie Sandbæk. Og fejl nummer 28 på højt, Sofie Kromis. Det var Sofie Kromis tredje fejl.
til Mads Herlev. Foreningens 13. point af. Og Vibram er ubehold. Scoring fejl og bonuskast. Emil, det er selvfølgelig på
tager Vibanden. Det er Hesseldags 11. Vibanden i dag. Og Frank og Frøjs og Berte Rindahl. Tredje fejl til Berte Rindahl, og du har også holdt fejl nu, så to straffe til Emilie Hesseldag. Og Hesseldag scorer det første. Stort tillykke til Brian